Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Rieger. Her er vi fat i en rigtig god, klassisk hyttesko, lavet i sort ruskin, med en lille fin detalje heroppe i det grå. Der er elastik her på begge sider af vristen, så den er simpelthen bare lige til at hoppe i. Rummer rigtig godt i bredden, og har en god fast hælkappe. Skinnen her har det, der hedder en Rigertex-membran. Det vil sige, at inde bag ved skinnen, så sidder der membran, som gør, at den godt kan lige klare vådt græs, hvis der er lidt vådt på fortovet. Jeg har en rigtig god bund, som er støbt på, som både er blød, fleksibel og stødabsorberende hele vejen over. Og der er god profil under, så man står ordentligt fast. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.